Oh, what is wrong with the child here? What is wrong with the child? The child. Yes. Hungry. No mother, no father. Can we give the child some food? No food, no mother. Drengen er blevet beskyldt for at være en heks. Vi ved overhovedet ikke, hvem der har beskyldt ham for at være en heks. Vi ved bare, at han er blevet efterladt af forældrene. We have biscuit in the car. We should bring some biscuit. Biscuit? Yes. Come on, bring it. Yes. Det er ligesom at se en gammel mand i en mikroskopisk krop. Det er hårdt at se ham. Ja, det er det. Okay, no one is feeding the child? Yeah, no mother, no father. No mother, no father. I'm sorry. Det må ikke... Jamen, lige nu der skal jeg bare ikke lade være med at græde. Mine tårer, jeg græder snart, men nu skal jeg bare lige tage mig lidt sammen, så det er det, jeg gør. Fordi det er da helt forfærdeligt, det der. Nu tager vi dig med. Ja, du skal med mig. Nu skal du ikke være her længere. Men du skal med mig. Jeg har oplevet rigtig mange forfærdelige ting her i Nigeria. Jeg har været ude på rigtig mange redningsmissioner. Men den her redningsmission, den er virkelig en af de helt slemme. Altså, den sidder dybt i mig, fordi at jeg selv har en søn. Og fordi jeg næsten hele vejen igennem den her redningsmission forestillede mig, at det var min egen søn, der lå der.